Den 25. november holder vi informationsmøde om Sport Plus-klasserne på Bakkeskolen Kosmos. Men allerede nu kan du via den her film få et lille indblik i klasserne. Det du får ud af at gå på teambuilding-linjen er, at du får muligheden for at gå i dybden med din gymnastik. Du får muligheden for at nørde med det på en lidt anden måde, end du gør ude i foreningerne. Jeg vil gerne anbefale Sport Plus-klassen til andre, fordi at man får muligheden for at træne i skoletiden. Og fordi at man ligesom får et mega godt fællesskab, både med klasser og årgangen over og under. Jeg synes, trænerne er gode, fordi at de hjælper en med at udvikle sig. Man kan gå over og snakke med dem og sige, jeg har svært ved det her, og så giver de noget hjælp og noget kritik. Måske noget, man skal gøre bedre, eller noget, der var rigtig godt. Og man skal ikke være god til at lave gymnastik for at kunne gå her. Man skal bare gerne vil blive bedre til det. Det at gå til e-sport, det er jo både de sociale kompetencer og de mekaniske kompetencer i spillet, men også de personlige kompetencer. Så har man en, der er en leder på holdet, jamen så kan han bruge de lederegenskaber videre frem i hans uddannelse eller videre frem i livet. Jeg kan godt lide at gå i Sport Plus-klassen, fordi at, jeg bliver bedre til spillet, og der er rigtig god sammenhold. Jeg synes, undervisningen den er rigtig nice her på Bakkeskolen, fordi at vi får lært en masse ting på forskellige måder, og så er timerne heller ikke så lange og udholdelige. Jeg synes, undervisningen på Bakkeskolen er rigtig god, fordi at lærerne både prøver at lære dig det, du skal lære, og de har forståelse for, at sporten er en del af hverdagen. Vi prøver at give dig mulighed til at spille med frihed, og mulighed til at spille med forskellige boldtyper, forskellige spil og forskellige anlæg. Så her, når du kommer her i Brasiliens fodboldlinje, du får en styrke af Brasilien i Danmark. Jeg synes, træningen den er sjov, fordi at der er meget sådan, leg med ind i det. Jeg vil gerne anbefale Sport Plus-klasserne til andre, fordi at man kommer til at gå i klasse med andre, som har samme passion for sporten som dig selv,